Så i sidste video der så vi på syre og baser og deres reaktioner, og vi kom også lidt ind på begrebet omkring syre og basestyrke. Så det skal vi se lidt nærmere på her. Så lad os starte med definitionen igen. Så ved en syre-base-reaktion der overføres en hydron fra syren til basen. Og vi kan også sige, det som vi sagde sidst, at styrke er et udtryk for syre og bases tilbøjelighed til at reagere. Så set i den sammenhæng, så betyder foregående definition, at en syre kan overføre en hydron fra en syre fra sig selv til en base, og basen kan optage en hydron fra en syre. Men det betyder ikke, at de gør det. Så styrken er et udtryk for, hvor meget sker den her reaktion. Lad os se på et eksempel. Så vi har en stærk syre, saltsyre. Så når vi har sagt, at saltsyre er en stærk syre, betyder det, at den har stor tilbøjelighed til at reagere som en syre, det vil sige afgive sin hydron. Og i det her tilfælde, så gør den det så til vandmolekylet. Og vi får så dannet den korresponderende base til saltsyre, nemlig kloridionen. Og vi får dannet den korresponderende syre til vandmolekylet, oxoniumionen. Fordi saltsyre er en stærk syre, har den som sagt stor tilbøjelighed til at afgive sin hydron, og derfor så ligger reaktionen langt herover. Man siger, at den forløber fuldstændig til enden. Lad os kigge på en svag syre, eddikesyren. Så eddikesyren, den kan også reagere som en syre og afgive sin hydron til vandmolekylet, og så får vi dannet eddikesyrens korresponderende base, acetationen, og vi får dannet vandmolekylets korresponderende syre, oxoniumionen. Men nu har vi så fået dannet acetationen, som er en korresponderende base til en svag syre, så den vil også være en svag base. Og så har vi fået dannet oxoniumionen, der er en stærk syre, så det vil sige, at den har stor tilbøjelighed til at afgive sin hydron, og acetationen har en middel tendens eller middel tilbøjelighed til at optage en hydron. Så de to, de vil selvfølgelig reagere med hinanden, og så får vi reaktionen den anden vej. Vi får dannet eddikesyremolekylet og vandmolekylet igen. Her der har vi så en liste over en række syrer og en række baser fordelt på deres styrker. Vi kan se saltsyre, HCl, det er en stærk syre, så dens korresponderende base, kloridionen herover, det er en yderst svag base. Og lad os se lidt mere på det korresponderende syre-basepar. Så vi beholder vores tabel her, og så har vi så vores definition på et korresponderende syre-basepar. Det er, at de adskiller sig fra hinanden med en enkelt hydron. Og som vi har vist her, HCl og Cl-, forskellen er et enkelt H+. Vi har vores eddikesyre her, og så har vi acetationen. Igen, forskellen er et enkelt H+. Vi kan også se fra vores liste her, at jo stærkere syren er, desto svagere er den korresponderende base. Stærk syre, yderst svag base. Svag syre, svag base som korresponderende base. Og hvis vi har en yderst svag syre, jamen så har vi en stærk korresponderende base. Og lad os prøve at kigge på lidt flere eksempler her. Så det her, det er svovlsyre, H2SO4. Og vi kan se i skemaet, at svovlsyre, det er en stærk syre, så den har stor tilbøjelighed til at reagere. Den vil meget gerne afgive sin hydron, og derfor så forløber reaktionen til ende. Også selvom vi får dannet en korresponderende base her, som er en yderst svag base, og oxoniumionen her, som er en stærk syre. Så kan vi se her fra listen, det bliver lidt mere avanceret, men vi kan se forholdet, at svovlsyre er en stærkere syre end oxoniumionen. Det er derfor, de står listet på den her måde. Så det vil sige, at svovlsyre vil meget hellere afgive sin hydron, end oxoniumionen vil, selvom de begge to er stærke. Så den reaktion den danner så hydrogensulfationen og oxoniumionen. Det betyder så,
Vi har vores yderst svage syre her, hydrogensulfationen. Men hvis vi kigger her, så kan vi se, at hydrogensulfationen, den i sig selv er en middelstærk syre, så den kan altså også afgive en hydron og danne sulfationen. Så lad os prøve at se på den reaktion. Så hydrogensulfationen er en syre, der kan afgive sin hydron og danne sulfationen, og så får vi også dannet oxonionen. Men fordi sulfationen er en meget svag base, og oxonionen nu er en stærkere syre end hydrogensulfationen er, jamen så kan hydrogensulfationen afgive sin, oxonionen afgive sin hydron til sulfationen, og reaktionen løber den anden vej. Og vi får så indstillet den her dynamiske ligevægt igen.